Skyworks K. En rummelig bil med masser af udstyr og til den nette sum fra 219.990 kroner. Spørgsmålet er, får man virkelig så meget bil for pengene? Det kigger vi nærmere på nu. Skyworks K starter fra ca. 219.900 kroner for Core-varianten og omkring 249.990 for Infinity. Det placerer den i den prisvenlige ende af LSUV-segmentet, men med udstyr, som normalt ses i højere prisklasser. Rækkevidden er op til 380 km målt på VLTP. For mange bilkøbere dækker det både den daglige pendling og weekendture uden behov for hyppig opladning. Batteriet er kombineret med varmepumpe, hvilket optimerer effektiviteten, især i det kolde klima. Skyworks K benytter 800 volts arkitektur, som understøtter den hurtige DC-opladning. Under optimale forhold kan den lade fra 10 til 80% på omkring 11 minutter. Det betyder kortere stop og høj fleksibilitet på de længere ture. Så ydes der 5 års fabriksgaranti eller op til 150.000 km. Kabinen domineres af en stor 15,6 tommer infotainmentskærm med SkyColor WCG-display, digital instrumentering og moderne brugerflag. Infinity-udgaven byder desuden på panoramasoltag, elektrisk bagklap og elektriske justerbare forsæder. Bilen her er udstyret med adaptiv fartpilot. Det hele sætter i rettet, venstre, tommelfinger, let betjeneligt. Bakkamera. Læg lige mærke til den flotte kvalitet, bakkameraet har. Der er 360 grader kamera afhængig af hvilken variant du vælger. Derudover tilbyder vi flere førerassistenssystemer, som øger både komfort og sikkerhed i hverdagen. Hvis du leder efter en rummelig SUV elbil, så er Skyworks K helt klart et oplagt emne. En bil til omkring 219.990 kroner. Billigere får du det ikke. Masser af udstyr, masser af plads. Så kig forbi C.L. Larsen i Odense og få en prøvetur i vores Skyworks. Håber vi ses.